Projektmappen. Den letteste vej til din byggesag. Som den første på markedet har Sanistål samlet din byggesag i en online projektmappe. Det gør hverdagen lettere for dig, der skal holde fast i alle ender og have det fulde overblik over jeres igangværende byggeprojekt. Projektmappen giver dig nem og hurtig adgang til alle relevante oplysninger. Blandt andet kan du løbende aktivere jeres projektordre, tidligere kendt som ENO-ordre, ligesom du kan udskrive rapporter til drift og vedligeholdelse, som er lovpligtige datablade. Projektmappen finder du ved at logge ind i webbutikken. Under Min side vælger du Mine services. Projektmappen er opbygget i en række forskellige menupunkter, som giver dig det samlede overblik over jeres byggesag. Under Tilbud finder du aktuelle tilbud, som er aftalt med Sanistål. Under Projektaftale finder du jeres projektaftale med Sanistål. Kontaktpersoner giver dig information om de personer hos Sanistål, som er relevante i forbindelse med jeres projekt. Under Ordrebekræftelser finder du alle ordrebekræftelser, som er tilknyttet den pågældende projektkonto. Under Kataloger finder du de forskellige kataloger, der er relevante for din byggesag. Sanistål navngiver produktkatalogerne efter jeres ønske. Fra kataloget har du mulighed for at lægge varerne direkte i kurv, både enkeltvis og samlet. Ved hver enkelt vare har du mulighed for at hoppe tilbage til varens produktkategori, såfremt du ønsker et andet produkt end det, der fremgår af listen. Du har også mulighed for at danne et stregkodekatalog og printe det til f.eks. byggepladsen. Herfra kan dine kolleger og medarbejdere scanne varerne ved hjælp af blandt andet Saniståls app og bestille dem direkte i webbutikken. Projektordre giver dig den totale oversigt over jeres projektordre. Med et enkelt klik kan du aktivere den enkelte projektordre, når det passer ind i jeres tidsplan. Du klikker blot på Aktiver ordre, vælger leveringsform og en dato, skriver eventuelle kommentarer, og du får nu dine varer leveret på det ønskede leveringstidspunkt. Under Rapporter, drift og vedligeholdelse kan du samle et katalog over alle byggeprojektets produkter til drift og vedligeholdelse. Det er en let og hurtig vej til dokumentation, for eksempel af de lovbestemte datablade, monterings- og betjeningsvejledninger. Når du genererer din rapport, kan du vælge, hvorvidt du ønsker dokumenterne samlet i én PDF-fil, eller om du ønsker den downloadet enkeltvis. Herefter genereres en rapport, som du navngiver efter eget ønske. Klik på Dan rapport, og efter et øjeblik er din fil klar. Vil du vide mere om Saniståls online projektmappe, er du velkommen til at kontakte din konsulent i Sanistål.